Ja. Tak. Vi er ude at gå her til morgen med vores vært Sunoko-san. Og vi er oppe ved sådan en gammel slotsruin, og der er altså bare langt ned, kan jeg fortælle jer. Fy for pokker. Hun er meget sød. Hun går og fortæller, og vi går og fortæller lidt om Danmark. Det er rigtig hyggeligt. Ej, men I kan ikke forstå det. Det er meget stejlt og meget langt ned, det går her. Så flot udsigt heroppe. Masser af bakker, og så er der den her gamle slotsruin, vi lige har gået en lille tur rundt i. Nu skal vi altså ind og sidde i Sunoko-sans lille bil. Nu sidder vi simpelthen og spiser lidt morgenmad. Det er nok mere en form for brunch. Det her er lidt mere mad, end jeg havde regnet med at få. Vi har ris, vi har yakisoba med nudler, vi har karage. Fucking gode bønnespirer. Fucking gode bønnespirer. Altså, nogle gode. Nå, nogle. Sådan. Vi vil bare sige, at vi sidder i toget nu. Jeg har ikke sådan rigtig sagt godmorgen, men det kan jeg jo gøre nu. Godmorgen. Klokken er 12. Klokken er 12:30, så ja, det er ikke rigtig morgen mere. Men vi skal til Tokyo i dag, og så følg med. Nu er vi kommet frem til Nagoya station og står og venter på Shinkansen. Jeg er lidt sådan tvært humør, fordi det er monstervarmt. Nu har vi lige besluttet at vente et kvarter, fordi så kan vi stå forrest i køen til at komme ind i den vogn, hvor man ikke reserverer sæder. Det tog, vi kom herop til, der stod en kø på 20 mennesker ved hver vogn. Så chancen for, at vi ville få et sæde, ville ikke være særlig stor. Så nu venter vi lige et tog. Det tager et kvarter. Og så håber vi, at vi kan være forrest. Eller så er vi forrest til næste tog. Gav det mening? Så vi skal med Shinkansen om lidt. Det er det, der er pointen. Farvel. Vi giver lige en opdatering herfra, fordi det er 100 år en madpakke siden. Vi har fundet vores Airbnb. Der er dejligt. Airconditionen var tændt, da vi kom derind. Det var helt perfekt. Allerede 5 stjerner herfra. Hvad? Udenfor har de glemt at tænde aircondition. Ja, herude er der til gengæld ikke meget aircondition. Løb! Nej, det når vi ikke. Og nu er vi på vej hen for at finde et ramensted, som vi håber er godt. Fordi klokken er 6, 7. Og du er anholdt. Nej, vi er sultne. Stop. Vi har fundet frem til ramenstedet, og der er kø, så vi venter. Emma sagde venter. Vi smelter. Nå, det var det, jeg mente. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan filme derinde, venner, men der er cirka 6-8 pladser måske. Og så er der den lille automat herovre, hvor vi skal bestille. Hey, og sådan en kat har jeg købt i dag. Her har vi min lille ramen, Rasmus' og Henriks herovre. Jeg har wonton og lidt kød, og nu skal jeg bare spise, for der er lang kø. Det her er min yndlingsmåde at parkere på. Skulle det være et lille tapas-sæt? Hallo, candy cheese. Hallo. Hej, vi er kommet hjem nu fra ramenstedet, og vores bedømmelse er, at det var godt. Ikke? Jeg skulle... Okay, det var store ord. Ramen Tobedo er bedre for os stadig. Men vi fik også en anden end Henrik. Jamen, jeg blev helt opdrevet. Du smagte ikke Henriks. Nej, men vi var virkelig gode. Delte meninger, guys. Men jeg lukker af for i dag, fordi at, vi er trætte, og vi har det varmt. Og godmorgen, godmorgen, godmorgen. Godmorgen. Vi er rundt omkring i Asakusa, og vi er på vej efter noget morgenmad. Jeg har fundet en café, der hedder Fuglen, tror jeg. Flækkefluggen. Og de skulle have sådan lidt skandinavisk morgenmad, så det er jo rigtig godt for en sokker som mig, der ikke har brug for nudler til morgenmad. Ja, lige hallo. Så kunne jeg da få noget, der ægte lignede morgenmad. Og der er også vafler. Wow, meget lækkert. Smager det godt? Okay, det tager så vidt, ja. Vi går simpelthen rundt. Klokken er ikke engang 12, og vi kører en UV på 8 og en temperatur på 35. Fy for satan.
skulle vi hilse at sige. Når det blæser, det hjælper jo ikke, fordi det er bare varmt. Med varmt på. Så det er kritisk. Og det er kun en tredjedel af os, der har husket at tage solcreme på. Nu skal vi af på Shibuya, og der er mange mennesker, der skal af. Næste stop. Ja. Hej. Hvem er du? Kan jeg tale med dig, eller hvad? Ja, din sover. Og du kigger bare. Hvorfor trykker du ikke på engelsk? Ej, den følger med ham, når han går. Vi har lige fundet gode gamle kombini og får lidt frokost. Hvad skal du have? Den med mayo og kylling? Ja. Den var også rigtig god. Vi tusser bare rundt. Vi er kommet ind i en skatebutik, så det synes de andre er meget spændende, og jeg er her bare. Men har ser meget sejt ud. Vi er bare i Vintageland igen, og der prøves ting. Jeg tror måske. Okay. Det ved vi jo godt, hvad betyder, Henrik. Ja, måske. Ja. Så kommer han ikke til. Lige meget, hvor gerne han vil. Han kommer ikke til at købe. Han kommer bare tilbage efter. Hallo. Han købte noget. Crazy times. Jeg købte den kun fordi, I sagde, jeg ikke ville. Mener du det? Henrik er ved at have fået nok, tror jeg, af vintagebutikker. Det er Rasmus ikke. Woo! Det er efterhånden blevet mørkt. Vi er stadig i Harajuku, men nu skal vi altså til at videre med metroen. Og file negle. Råb neglene. Vi skal råbe neglene, ja. Det bliver meget spændende. Her skal vi spise i dag. I gætter aldrig, hvem der har valgt det. Vi er kommet op på det her sted, og de havde ikke den ret, som Rasmus han kom her for. Resten så meget specielt ud. Men så sagde den søde tjener, at de godt kunne lave den alligevel. Det er så ikke den, vi har fået her, så det bliver meget spændende, hvad det ender med. Du har tænkt dig at spise det med pinden? Nej. Okay. Næste ret. Den hed noget med vulkan, den her. Meat sauce pasta volcano. Wow. Så det lækker nok ud. Carbonaraen var faktisk rigtig god. Jeg ved ikke helt, hvad der sker med det kød ude i siden, men altså, det er meget spændende. Jeg tror selv, vi skal vippe ned i. Ja. Wow. Ja. Oregano. En af udgangene fra vores togstation, det er altså gennem den her lille underjordiske restaurant Dutlut, hvor der bare ligger madsted på madsted på madsted, og det skulle åbenbart bare være the shit. Har lugter lidt. Der siver vand ud af gulvet. Fødevarestyrelsen havde stoppet det her for længst. Det må jeg bare sige. Der var lugter en lille smule. Ja. Når man vasker køkkengulvet på Frankie's, kan jeg fortælle. Fy for satan. Min maps har altså ledt os ind til det her tempel, vi bor lige ved siden af, så det var ret hyggeligt. Ja. Show us! Goddag og velkommen til Hall. Rasmus har gået rundt på den her pose hele dagen. Så nu vil jeg tømme den, for den er fyldt med ting. Her ligger Tough Gummy. Må det? Med lychee-smag. Er det dig? Det ved jeg ikke, hvad smag. Så har Rasmus købt en fersken. Og den er kæmpe. Det kan I slet ikke se. Rasmus har købt den her cider, fordi vi tror, at cider betyder sodavand. Så har vi købt 2 cookies, der er pakket ind i deres egen papirspose. En med kokos, en med peanut butter. Så har vi drukket en cola i løbet af dagen. Så har Rasmus købt en Snickers. Den skal i fryseren, åbenbart. Så har han købt en jakke, men det ved I godt. Rasmus har også købt en ring. Nå ja. Jeg er en glad lille cowboy. Pas på, vi bliver copyrightet. Så det var det. Tak fordi I så med. Undskyld, hvis det har været kedeligt, fordi vi bare har rendt rundt i butikker. Måske laver vi noget spændende i morgen. Måske ikke. Måske ikke. Farvel.